Nej, vi havde lidt sådan, da jeg arbejdede derude, at hvis der er en, der har været frækt på morgenen af, så vil jeg gerne sige, at jeg håber, at skulle bruge den hold, den er op, når du kommer. Jeg læser også noget ind til den hus derude. De får ikke mange naboer, der lige med det samme. Nej. Hvis jeg har kørt den og vil flytte derude, så er jeg sikker, at så skulle jeg skille sig. Så fik jeg sagen på telefonen.